for naalakkersuisut. Vi har så over et ganske lang periode ikke set smitte. Og andre naalakkersuisut har så også kommet med nogle meddelelser. Og jeg er også glad for, at befolkningen har fulgt de anbefalinger, som myndighederne har sat. Så derfor så må vi jo fortsat passe lidt på hinanden. Altså sidst, det var jo så i begyndelsen af 1. april. Og det er jo så også således sådan. Og det er jo derfor på tide til, at man sætter en plan op for at kunne tage det op. Der er blevet sat 3 forskellige muligheder. Og jeg vil først fremsætte det over for Inatsisartut. Altså den der. Og så vil vi jo så i åbningsstrategien på den 19. maj herefter ved naalakkersuisut forholde til bemærkningerne. Og jeg synes ikke, at det er passende at sætte nogle datoer på i forhold til det. I forhold til åbningsstrategien. Så det er jo så det, at vi så her i forbindelse med det skal have nogle forskellige faser. Og så kan jeg selv nævne. Og så må vi jo så bare i forbindelse med det også regne med, at der så kommer en bølge af smitte. Altså vi har jo så også lavet en strategi på åbningen. Og i forhold til de, så er der jo nogle bestemte retningslinjer, som også er blevet taget. Og det sidste er jo så blevet bearbejdet ganske. Og altså, vi skal jo være taknemmelige for i forhold til dem, som har været ansvarlige for det her. Det er nødvendigt med en genåbning. Vi kan ikke bare lukke os ude. Vi er en del af verdenssamfundet. Og derfor er det jo selvfølgelig også et ønske om at rejse ud i den hvide verden. Og der er jo så også 700, som også har et ønske om at vende tilbage. Altså, hvorledes vi så skal komme tilbage til den åbning der, så er det forskellige strategier på, altså forskellige faser i forhold til det. Og så, altså, hvad skal man gøre for at kunne komme tilbage, lige inden man tager afsted fra Danmark? Og når man så kommer tilbage, hvad skal der så yderligere ske? Og disse forhold, det er jo blevet bearbejdet. Og det er jo vigtigt for landet. At lige så snart vi opdager, at der er smitte, så er der forskellige ting, hvem de har haft kontakt med, og så den opfølgning, det skal være på plads. Og de er alle sammen med i denne her planlægning. Så vil man på den måde også komme med den der styring af den smitte, som eventuelt vil komme. Og det er jo så en del af det strategi, som vi har. Altså, man har jo det der med, hvis man skal til Grønland. Jamen altså, hvilken forbindelse har man? Så ved de første 5 dage, så skal de frivilligt komme i karantæne og isolation. Så vil de så blive undersøgt. Og efter det, så vil det jo fortsat være i frem til 14 dage, hvor der så skal være en karantæne. Så derfor så er det ganske vigtigt, at folk også frivilligt følger med, og så følger op på det i forhold til den situation.
Og det er jo så på den måde, at vi skal sørge for, at den her smittespredning også undgås. I forhold til den strategi med åbningen, så vil det bare ikke ske på en gang. Altså vi skal jo så åbne det gradvist. Og vi skal jo selvfølgelig også følge med i smittetrykket i Danmark. Hvordan er det i forhold til, altså vi bliver nødt til at følge med i, hvorledes at situationen og smittetrykket er i Danmark. Og jamen altså, efterhånden som smittetrykket den falder i Danmark, jamen så vil vi jo så yderligere åbne det i forhold til vores situation her. Så derfor så er der 3 trin i forhold til denne her strategi for at genåbne. Men altså frem til nu, så har vi jo så de her anbefalinger, som står bag ved mig, som også skal følges. Så det er jo så vores anbefalinger, de så vidt muligt følges. Og det er jo så i forbindelse med i forhold til verdenssamfundet, at vi så vidt muligt også benytter os af det værktøj, som vi har, således at vi kan følge disse ting. I forhold til den der åbningsstrategi, så kan det jo ske, at man skal lige strappe op om nogle bestemte situationer, om det så sker. Fordi sker det så, at der kommer en smitte? Altså hvis det er sådan, at vi så vidt muligt der har det åbent, jamen så vil smittetrykket jo også blive større. Så derfor så bliver vi jo nødt til at følge op på det og lave nogle stramninger. Altså måden at leve på er jo ændret drastisk i verdenssamfundet. Altså covid-19 er jo netop selve grunden til den situation, vi er i. Og i forhold til disse ting, jamen, så kan vi jo se i forhold til det, som vi kan se, jamen så er der visse retningslinjer, som vi så skal følge. Og andre, altså vi opfører jo også anderledes, når vi hilser på hinanden med hæle eller med albuen. Og det er jo selvfølgelig det der med, at de gængse måder at hilse på, er jo noget, som vi prøver på at undgå. Og når man så ser på, at vi fortsat skal følge den situation, som vi har i dag, jamen så er det jo nødvendigt, at vi følger de anbefalinger. Altså så længe vi ikke har en modgift i forhold til det, jamen så bliver vi jo nødt til at så følge disse ting. Altså vi har fået 5 maskiner, og vi ved jo ikke, hvornår de er kommet. Altså de skal jo så også sættes op, og jeg ved, at det er Qaraqtop og Sisimiut i Ilulissat. Og en skal vi jo så have som en backup. I den situation, så skal man kunne sende den op til de steder, hvor så eventuelt et smitte forekommer. Det skal så kunne dækkes ind. Jamen altså, kommer det så for os? Jamen altså, hvorledes at de, som er blevet smittet, det skal vi jo så kunne opspore, hvorledes at det er. Og det er så politiets opgave at kunne skulle gøre det. Og det der med den karantæne, altså isolation. Jamen altså, der er jo den udfyldningssag, som når vi så ankommer fra Danmark. Jamen altså, hvor skal du hen? Hvad skal du lave? Og det er jo sådan nogle udfyldningssag, som vi skal udfylde. Og for simpelthen at følge op på, hvordan det er. Altså, det vil jo så sige, at når de her 700 elever kommer tilbage, jamen altså, så må man jo så tage det med. Jamen altså, så skal vi jo så se på, og så håbe på, at de så også vil kunne følge de anbefalinger.
Jamen altså, hvis man så ikke har styr på nogle af disse forhold, så kan der pludselig ske en smittespredning. Altså i forhold til de forskellige forhold, og så i forbindelse med den her genåbningsstrategi, som vi har, så vil det jo så være således, at 600 personer skal kunne komme til landet her i løbet af en uge. Og de generelle anbefalinger, som vi så har nævnt her, det er jo det der med, at du først skal undersøges, og samtidig med, at man også skal være i karantæne og isolation. Og det er jo så noget, som vi alle på kraftigst vis anbefaler. Og altså, så er det jo så den situation, at før man rejser fra Danmark, så skal man 2 dage forinden komme til en undersøgelse. Og derudover, så er det enkeltes ansvar, om de så er syge, så skal de komme ombord på flyveren, som skal flyve dem hjem. Så derfor så har vi jo så et fælles ansvar. Og det er jo så med tanke på den smitte, der kan ske i forhold til den sygdom, man har. Altså, når man så ser på, ikke også, at smittetrykket også er faldende i Danmark, jamen altså, det skal man så følge op på hver eneste dag, hvorledes den situation udvikler sig. Og hvis det er sådan, at det går i den rigtige retning, så tager man altså næste skridt. Og der skal man jo så forholde sig til, hvorledes det der med i forhold til smittespredningen her i landet også opfører sig. Og hvordan følger man op på det? Og når man så har afdækket de her forhold, så kan vi så sige, så vil vi jo så have den mulighed, at vi så kan modtage 4 fly. Der er 4 fyldte fly. Men samtidig så skal man så også huske på, at de samtidig også skal følge disse anbefalinger, som vi har. Og de vurderinger, de vil jo så køre. Jamen, så kan vi jo så komme til det tredje. Så vil vi jo så igen i forhold til det, med den her gradvise genåbning. Hvordan skal det foregå? Jamen altså, hvad sker der i det nærmeste af situationen i orden? Så man skal altid sikre sig i forhold til disse ting, at de også skal kunne afdækkes. Og disse forhold skal jo selvfølgelig også vurderes i Danmark. Også i de 3. trin. Jamen altså i det 3. trin, så skal det jo være sådan en grænse uden grænser, hvor man så kunne køre det. Hvor der så selvfølgelig på den anden side også vil være en pågående undersøgelse af situationen. Ja. Altså hvis jeg er sådan, at jeg er forkølet, jamen altså, det er jo så den enkeltes ansvar og forhold til det, for at undgå, at denne her smitte kører. Så hvis vi føler os syge, jamen så skal vi selvfølgelig holde os væk fra arbejdspladser eventuelt. Jamen altså, som nævnt, så skal jeg fremsætte det til Inatsisartut. Og så vil vi jo så derfra tage den beslutning på, hvorledes at den her strategi kommer til at køre. Og jeg nævner jo så, at det ikke bare 1 måned, det kommer til at køre over. Det kommer til at tage længere tid. Og jeg ved, at der er mange i befolkningen, som ønsker at rejse ud af landet. De ønsker at tage på ferie. Jamen altså, det er jo selvfølgelig det, at der også er åbninger. Så derfor så vil Naalakkersuisut være overvågende over for den situation. Så kan jeg også nævne, i forhold til covid-19, det er jo en voldsom sygdom.
Så derfor så skal vi altid sørge for at forholde os til disse anbefalinger, der er på, hvad vi skal passe på. Så derfor så glæder jeg mig selvfølgelig til den debat, som kommer til at køre i Inatsisartut. Altså de forskellige medlemmer, som er kommet fra kysten, og så i forbindelse med den debat. Så vil det vil jo danne grundlag for, hvilke beslutninger vi kommer til at tage i forhold til det her. Og vi skal jo selvfølgelig altså køre åbent omkring den situation. Men i forhold til covid-19, jamen så skal vi jo så medtage den offentlige mening også i forhold til, hvordan vi agerer i de situationer. Vi må agere samlet, at vi skal kunne komme ud af den her situation med covid-19 og komme fri af den. Og sådan er det jo selvfølgelig også ude i den store verden. Og det er jo så det, som Naalakkersuisut vil fremsætte i forhold til og for pressen, således at man også åbner for, at der kan komme spørgsmål fra pressen. Altså, du sagde, at man ikke har taget beslutning på, hvornår den fulde åbning kommer til at ske. Altså, hvis det skal ske i forhold til den her første fase, at man modtager 600 om ugen, vil det så sige, at enhver skal kunne tage med ind flyveren, hvor man ikke siger dem og dem. Altså, det er jo sådan, at man så tager en gradvis åbning. Det er jo det der med, at man har begrænset sig til Danmark og ikke andre lande. Så derfor så skal vi så vi skal regne med, at det er inden for rigsfællesskabet, at den åbning kommer til at ske i første omgang. Og man kan så også nævne at tage Island med. Jeg regner jo ikke med, at der kommer fra den brede udland til os. Jamen altså, hvis det skal ske, jamen så bliver vi jo nødt til at altså konferere med landslagen i forhold til den situation, hvordan vi skal takle disse ting. Med tanke på turisme, og så de turister, som eventuelt vil kunne komme. Altså med den hjælpepakke, som Naalakkersuisut har fremsat, vil man tage yderligere skridt til det i forhold til det. Altså, vi har sikret det, og Naalakkersuisut for erhverv, og så vores Naalakkersuisut for finanser. Jamen altså i forhold til, jamen altså vi kan jo slet ikke regne med, at en turismeflow, der vil eventuelt komme, den vil være meget begrænset i forhold til den egentlige planlægning, man har haft. Så derfor så vil det jo selvfølgelig være godt, hvis det er således, at det kan være til gavn for dem, som også lever af turisme. Så derfor så skal man jo selvfølgelig også benytte sig af de muligheder for også at kunne gøre det. Og jeg ved, at Naalakkersuisut for finanserne har jo også kontakt med erhvervslivet derude. Med tanke på, at når I begynder at lave den genåbning, jamen så skal man til at underskrive. Jamen altså, skal I så vurdere på, hvem der skal komme og ikke skal komme? Altså, den her blanket er jo ganske vigtig. Den skal benyttes. Hvis det er sådan, at du er ude og rejse, og du bliver smittet,
jamen så skal du selvfølgelig også sørge for også i der rapportere på, hvordan din færden og dine kontakter har været. Jamen altså, så kan man jo så i forhold til det pludselig bare i løbet af 14 dage måske glemme, hvor man egentlig har færdes henne. Og så kan man så ikke kunne afspore den smittekilde på den måde. Det vil sige, at der i forbindelse med fase 1 af genåbningsplanen, jamen så skal man samtidig holde fast. Altså man har den form med målsætning, at når Inatsisartut tager debatten op i forhold til det, hvem der skal komme og hvem der har den her mulighed, jamen så skal man jo så forholde sig til det. Jeg vil lige spørge mig til, i forhold til turisterne, om der er andre krav til turisterne, ligesom dem, som er fastboende i landet. Altså hvor vi skal være hjemme i 14 dage i karantæne. Altså uanset altså dem, som kommer ud fra, for eksempel fra Danmark, de vil jo ikke bare komme og være i karantæne i 14 dage. Jamen altså på den måde, så vil jo så dem, som lever af turisme, jo have det store afsavn i forhold til de turister. Kan man ikke lave nogle særordninger i forhold til, hvor man så på den måde kan undgå at så komme i kontakt med landets befolkning, og hvor man som turist kan have nogle særlige ting. Altså i forhold til turisme, jamen så er man jo i gang med at så overveje, hvilke muligheder man har. Jamen altså således, at vi på betryggende vis kan udvikle disse ting. Og jeg vil så nævne her, at det selvfølgelig også i forhold til, altså det afgrænses jo af sundhedsvæsenets begrænsninger. Og så i forhold til, jamen altså vi har fundet 40 sundhedspersoner, som kan hjælpe os. Og plus det, så er der 60 andre, som også er blevet i en akut situation kan komme ind. Jamen altså, vi må jo så tage sikkerheden forrest. Og så mener jeg så ikke i forhold til det der med, at vi så at vi bare kan gøre nogle særordninger i forhold til dem. Altså, vi har lige for øjeblikket de ting, som vi skal forholde os til i første omgang, som man er i gang med også at bearbejde. Jamen altså, når det Naalakkersuisut siger jo ligesom dig, jamen altså, turisterne, de vil jo ikke stoppe. Og vi talte jo selvfølgelig om turismens mål. Altså i forhold til kommissionen, altså kommissionen og så i forhold til det. Jamen det vigtigste for mig, det er, at vi bliver nødt til at have nogle planer for alle de steder, hvor der er beboere i hele landet. Og hvis man lever op til disse ting, og for dem, som laver ting, jamen så skal det jo være selvfølgelig forskellige strategier i forhold til det. Og derudover, jamen så skal det jo så også være en strategi for sundhedsvæsenet på, hvorledes at de skal takle de situationer. Så derfor så er man jo i gang med at så bearbejde det, og man på vej hen til at så kunne lave en plan, som man stykker sammen, således at de hænger sammen i forhold til den situation, vi er i. Altså eksempelvis i Pamirt, hvis vi åbner, og hvis der er smitte, jamen så er det jo sundhedsvæsenet, og politiet og kommunen og de myndigheder, som er der, som skal være klar til at kunne håndtere den situation. Og skulle det ske, at der vedkommende skal rejse videre til Arsuk. Og så igen, så skal der også være en plan, og den er jo også færdig, hvorledes at den situation så kan håndteres. Fordi at der skal være en isolation. Det vil så sige, at der på den måde også skal være de forhold der omkring karantæne. Så derfor så bliver vi nødt til at have en vision på, hvorledes at vi igen og igen skal revurdere de forskellige forhold.
således at de næste skridt skal tages på værdig vis. Altså, hvis det er således, at man skal lave en genåbning af landet, altså hvor du så i sammen med Inatsisartut også kommer til at drøfte den, altså i forbindelse med genåbning, så vil det jo selvfølgelig være ske en åbning for en smittemulighed. Jamen altså, den sikkerhed hænger den sammen. Det er lige netop den, hvor vi så har behandlet det, lige netop det spørgsmål omkring, hvor man har været i de enkelte steder, og hvor man så i de forskellige steder, jamen så kan man vurdere dem, altså man kan ikke bare sige, det kan jo så selv, hvis det er sådan, at hvis det begynder at ske en smittespredning, som ikke kan styres, så skal landet lukkes. Jamen altså, hvis det er sådan, at vi er lige glade med disse anbefalinger der, jamen altså, hvis man holder op med at styre det, jamen så vil vi jo så komme i den situation, hvor smitten pludselig begynder at spredes, og det er jo det, vi prøver på at undgå. Og på den måde skal vi jo så kunne lukke for den situation, hvis det er sådan, at der i løbet af nogle dage også er 2, som er smittede. Og det skal jo så komme i karantæne. Og det er jo så sige, hvis man kan styre denne her karantæne, jamen tak, jamen hvis man følger den, jamen så vil man kunne inddæmme denne her spredning af smitte. Således der inden for den afgrænsede område også kan styres. Vi kan således så til at afslutte den plan for pressen på, hvorledes at vi vil håndtere genåbningen. Og om en måned, vi har jo så haft et fællesskab generelt, hvor vi så også kan have det sjovt sammen. Og det er jo sådan nogle forhold, som vi skal til at vurdere. Således at vi så med, at man ikke sådan tankeløst bare kommer tæt på hinanden. Men vi skal med eftertænksomhed sørge for at følge disse anbefalinger, som også er blevet udstukket af myndighederne, som skal følges. Når man så har debatteret det kommende i den nærmeste fremtid, så vil vi jo selvfølgelig også fremkomme med yderligere vejledninger på, hvorledes at den kommende ting. Så derfor så vil jeg gerne igen sige tak til jer, at I indtil nu har fulgt med og efterfulgt de anbefalinger, som er givet til os. Hvor vi så i forhold til COVID-19 har haft en situation. Og jeg vil så igen lige sige, i forhold til landslægeembedet og politimesteren, altså hvis det så den kommission ikke havde fulgt op på den situation, hvor til kommando og sundhedsvæsenet, som, jamen så har billedet været ganske anderledes i forhold til i dag. Og ikke mindst, så vil vi jo så også være taknemmelige for, at befolkningen generelt også har fulgt op på de forskellige anbefalinger, som er kommet fra myndighederne. Mange tak, fordi I har fulgt med i forhold til. Og vi vil så yderligere komme igen om en måned med nogle nye anbefalinger.